Og til at synge Amazing Grace, så har vi fået lov til at låne en af musikerne fra vores norske orkester, fra Trevis. Hun hedder Amalia Bjørnestad, og hun er 20 år gammel og spiller trompet i orkestret, men hun kan altså også synge. Så tag rigtig godt imod hende, Amalia Bjørnestad. Yeah.